Velkommen til DK Syds sommerkavalkade, som vi har sammensat til en serie af forskellige optagelser, heriblandt musikalske og andre former for oplevelser. Vi ønsker vores seere en god fornøjelse. Tak for det. Også fra mig. Velkommen her til Rådhustorvet. Den her plads, den er hyggelig hver eneste dag, men den er helt fantastisk lige præcis den her dag. Når vi fylder den op til randen, og vi nyder den flotte musik. I det hele taget, så er vi i gang med en sommer, endnu en sommer, spækfyldt med højdepunkter. For Norgen er højdepunktet, og starten på sommeren, det er Nordhalsfestivalen. For andre, der er det, når dronningen i næste uge kommer til Gråsten og flytter ind, og vi holder fest i Gråsten. For nogen, der er det parkunderholdning i Ringenæs, og så videre, og så videre, og så videre. Men højdepunkterne rundt omkring i hele vores kommune, det er også ringriderfesterne. Og de har jo været i gang nu i en måneds tid, eller mere faktisk, rundt omkring alle steder. Ringridertraditionen er en af de stærkeste traditioner, vi har. Og vi skal alle sammen gøre en hel masse for at værne om dem og bakke op nogle af dem. Er I klar over, hvor mange mennesker der rundt omkring i byerne bruger masser af tid for at stable de her ringridefester på benen? Det er så fantastisk. Og vi er nået til den store er dem selvfølgelig den største, ikke kun den største i Sønderborg Kommune, men absolut den største ringridefest, nemlig den her i Sønderborg. Og der kan vi jo igen snakke om, hvad er så det bedste, og hvad er højdepunkterne. Selvfølgelig er det rytterne, selvfølgelig er det ringridningen. Og den ringridning, den er der altså kun fordi, at det rundt omkring er ringrideforeningen, der holder gang i det. Sønderborg Ringridning står også på alle de andre ringridninger. Vi kan ikke samle 450 ryttere i Sønderborg, hvis ikke der løbende er ringriderfester rundt omkring i vores område. Men det er den største, og vi har alle vores favoritter i den her ringridefest. Er det optoget i morgen? Ja, det er det for nogen. Er det tattoo i aften? Ja, det er det for nogen. Og husk lige, hvis I har købt billet, så kan det nås nu. Er det frokosten på mandag? Og borgmesterens tale? Ja, det er det for nogen. Og for nogen, der er det simpelthen lige præcis det her arrangement, der er højdepunktet i ringridningen. Vi har alle sammen vores favoritter. Ringridningen, den består af så mange forskellige elementer. Jeg skal også lige sige, at alle jer, som ikke lige betaler skat i Sønderborg Kommune, men er her i dag som gæster, I er så hjerteligt velkommen. Jeg vil bare lige høre, om I er enige og klar over, at det faktisk ligger et lille ringridende museum lige hernede i nærheden af den gamle bro. Og alle jer som betaler skat i Sønderborg Kommune, I er med til at finansiere det hus, så inviterer nu gæster ned i det hus, så de virkelig kan få historien om, hvad ringridningen det egentlig er, og hvor det stammer fra. Ja. Vi er ved det, som sagt, er et af højdepunkterne, og for nogen det største, det er musikken her. Og jeg vil gerne sige mange tak til ringriderkomiteerne her i Sønderborg, for at satse meget på musikken. Det er her i dag. Men det er jo altså musik i byen hele ugen og hver eneste dag på små pladser rundt omkring. Tak skal I have for at give os så uendelig meget god musik. I dag der er det jo så, og nu skal jeg jo passe på min tunge. Jeg vil gerne sige tak til de internationale orkestre, som er her i dag. The Masked Bands of the Honorable Artillery, the Orchestra of 194. For Pontoon Bridge Regiment, Guardsmen's Representative Brass Wind Band, og selvfølgelig til vores lokale orkester, som vi er så stolte af, Sønderborg Garden.
Danfoss Orkester, Pipes and Drums og selvfølgelig Ringlederfestens egne heroller. Tak skal I have for underholdningen her i dag og rundt omkring i byen. Lige om lidt så skal vi synge den der sang, som synge med på den der sang, som giver kuldegysninger. Sønderborg Marsen er glad med til den. Og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig god sommer. Jeg har sørget for, at det er tørvejr, der er også mange andre bøde det resten af sommeren. Thank you.
Det er en masse, som siger, at de ikke kan.
Thank you.
Rigtig hjertelig velkommen til denne Ringriderfest store fælleskoncert, Stjernekoncerten, her midt i hjertet af Sønderborg. Jeg er glad for at se, at igen rigtig mange har taget imod tilbuddet om at høre det store udvalg af musik, som vi stiller til rådighed i de her fire dage. Det er dejligt med sådan et arrangement, og ja, til det vil jeg gerne sige tak specielt til vores to tattoo-sponsorer, som er med til at gøre muligt, at vi år efter år kan få den form for musik til Sønderborg. Den ene er Sydbank, og den anden er revisionsselskabet EU. Stort tak til dem, fordi de med deres sponsorater er med til at bakke op om det. Nu skal I læne jer tilbage, og så skal I nyde en time med rigtig god underholdning. Og vi har meget at byde på i år. Rigtig meget, den er. Vi har jo, som I ved, de sædvanlige, som næsten kalder det, det er næsten vores husorkester, englænderne The Massive Band og The Honorable Artillery. De kommer år efter år, og dem er vi rigtig glade for at have på besøg. Udover det skal vi høre musik fra Ukraine. Det er The Orchestra of the 149 Patoum Bridge Regiment. Vi skal høre fra Bulgarien, The Guardmen's Representative Brass Wind Band. Vi skal selvfølgelig også have danske indslag. Vores lokale Danfoss Orkester er med, som de plejer. Sønderborg Garden. Og sidst, men ikke mindst, vores Pipes and Drums, som også er med. Og så har vi vores egne herunder, Ringriderfestens herunder. Skal vi give dem en stor hånd alle sammen? Som sagt, hvis I læner jer tilbage og nyder den næste time, det bliver supermusik, det kan jeg love jer. Der er indstuderet rigtig mange gode numre. Men skulle I nu få lyst til at høre endnu mere, og også se dem lave deres tattoo, fordi det er de nemlig også rigtig gode til, jamen så har vi jo i aften det store internationale show-tattoo på slottet. Det starter kl. 21.30, og der er stadigvæk mulighed for at købe billetter, også ved indgangen. Så hvis I har lyst til det, og det giver lidt blod på tanden, så synes I, I skal gå derned og prøve det. Men snak nok, nu skal vi have noget musik. Velkommen til. Ja, tak til Ringriderfestens formand og Herr Rollands fanfare. Og til alle jer endnu en stort tak og rigtig velkommen til den årlige lørdagskoncert her på Rådhustorvet. Det er en tradition, som har stået på i over 25 år med den her fælleskoncert. Og så også en tak til Saxkøbing Tamborkorps og Brass Band, som stod for opvarmningskoncerten her, mens vi ventede på indmarsen af de øvrige orkestre. Men nu skal vi ikke vente længere. Vi lægger ud med et fællesnummer. Flere af jer har nok hørt det, mange kender det. Dark Isle under ledelse af Director of Music, Bruce Miller. Thank you.
Ja tak, så har alle orkestre været igennem et par numre hver, og vi er nået til det næste samspilsnummer, som er det populære og meget stemningsfyldte Highland Cathedral. Nummeret blev oprindeligt skrevet af to tyske musikere tilbage i 1982 i forbindelse med Highland Games, som er en begivenhed, der foregår i skiftende lande, hvor man fejrer og markerer skotsk og keltisk kultur. Her skal vi høre det flotte nummer fremført, og det bliver under ledelse af Director of Music, Bruce Miller.